Til den her video. I dag skal vi spille GTA Online. Og vi skal lave en masse natklub-missioner og noget andet måske. Det ved jeg ikke. Så husk at trykke på subscribe-knappen og... Ja, det er jo det. Så... ja. Vi skal ud og sælge all goods. Og så er det, vi bare skal køre hele vejen. Vi skal sælge alt. Ja. Og vi skal have 5 deliveries. Og det bliver den her sjov kidnapperbil. Okay, hvilken en skal jeg starte? Nok den der tættest på. Så er det jo nok fint. Så kører vi jo bare. Og hej. Så er vi bare på vej derned, og så jeg ved, jeg købte den her natklub i går. Jeg har startet min account i går, så jeg er en semi-ny spiller. Jeg har ellers bare grindet rigtig meget tiden. Eller jeg startede ikke i går, jeg startede for lidt siden. Det var noget andet, jeg startede i går. Nu er vi her, hvor min drop-off er. Drop-off. Nej, nu kommer der gutter efter mig. Jeg kan bare smutte af med jer. Kan jeg så. Ja. 39 skud kan jeg ikke gøre en skid. Nu er vi her, så køber vi nogle nye skud. Ammo. Selvfølgelig vi bare helt op. Kan vi jo lyse godt. Der er over 5.000 skud på den her. Så kører vi hele vejen. Enten tænker her tættest på. Og så er det, at hvis I hører lyd i baggrunden, så er det ikke noget. Det er bare nogen, der snakker med hinanden. Dem skal I ikke tænke på. Det er bare baggrundslyd. Bare tænk om det. Og hvis I subscriber, så kan det være, at I får et shoutout. Og hvis I kommenterer, så kan det også være, at I får et shoutout. Så gør venligst det. Det kunne være meget, meget, meget fint. Så... nej. Hvad er deres problem? Vil de bare have alt mine gode sager? Det er så irriterende, når de hele tiden kommer efter mig. De gør sådan. Okay, han er så fint. Han er død. De sænker godt nok farten på mig. Det er virkelig, virkelig, virkelig irriterende. Jeg skal lige rette mikrofonen. Sådan der. Ja. Så vi bare dernede. Så kører vi. Så venligt. Motorcyklist. Ligesom Dingo. Ja. Så kører vi herind. Så kører vi op. Så går ned til den næste. Og bare vent til vi begynder med at få penge ind. Vores mål det er at købe en hel masse ting. Og en hel masse businesses. Vores mål er at blive så rig som overhovedet muligt. Det kommer til at blive så fedt. Så like og subscribe for det. Nej. Hvordan er det at køre? Det er en masse mor. Og på et tidspunkt laver vi også casino heiste, så det bliver nok om et par episoder. Så stay tuned. Så kan I måske finde ud af, hvad det er senere i videoen. En regel jeg gør hele tiden, når der er mange mennesker på en gang, det er at køre dem alle sammen ned. Det er en meget... Det føles bare som noget, jeg har brug for. Det ved jeg ikke hvorfor. Jeg lyder lidt sindssygt nu, jeg ved godt. Klokken er også aften. Det er last minute, jeg er begyndt med at lave den her video. Så undskyld, hvis jeg lyder lidt træt, men... ja, det skal nok gå fint.
over. Kør igennem. Lige igen. Hvis de kommer efter mig, så kan det lige så godt få med den her. Kører vi. Jeg håber, vi får mere end 5.000, fordi vi er jo... der skulle ingen andre på serveren, det der... det er sikkert på grund af sådan en mission. Jeg får sikkert meget mere end 5.000. Det håber jeg da. Fordi så kan vi tjene nogle penge. Vores næste mål, det er en ubåd. Så vi kan lave Caio Perigo, hvis jeg udtaler det korrekt, hejstet. Så ja, det bliver meget spændende, hvis vi får det en dag. Det ved man aldrig. Okay, så kan vi lige så godt køre herop til... her. Så her. Og så den sidste, den er hernede. Så kører vi hernede. Det er bus. Så begår vi massemord på de her søde mennesker, som har gjort en skid. Der. Så er de her ikke mere. Det var dejligt at ikke kende jer. Jeg gør bare alt andet end at sælge min natklub. Jeg har koncentreret på en hel masse andre ting, end at jeg begår bare en masse mord i stedet for. Ja, hun troede lige bare. Hun troede lige. Jeg gjorde det også. Jeg kan godt lide noget menneske. På en ting, hvis man bare lige kører her, så var det, at jeg bare kommer og kører jer ned. Det vil da være fedt at se mig i virkeligheden. Eller nej. Men jeg håber, at hvis I alle sammen subscriber og liker, så kan jeg blive lidt populær og få min views count op. Og så kan det være, at jeg begynder med at streame GTA. Fordi ja, det kommer til at være meget spændende. Det skal I bare gøre. Og det vil være så stort for mig, hvis I like og subscribe, så der er folk, der gider betale for det, at jeg sidder og laver videoer her. Bruger noget af min tid på det. Det lyder som om jeg ikke vil, men jeg vil gerne. Men det kunne være så stort for mig, hvis vi bare kunne få vores sub count op til 10.000. Mit mål for i år, det er 10.000 eller 5.000. Det håber jeg vi kan gøre. Vi kan gøre det. Det håber jeg virkelig. Så vil det være virkelig stort for mig. Fordi så kan jeg lave flere videoer. Kan vi bare over. Så er det sidste drop-off. Her. Hvor meget får jeg? Hvor meget kan det være, jeg får? Så kunne det... Ja. Hvor meget får jeg? Please sige mere end 5.000. Håber ikke, vi får mindre end 5.000. Please. Vi fik 500 mindre. Hvad fanden? Men så... Jeg har ikke rigtig noget helikopter, så jeg ringer lige til en af Mary River og bestiller en. Hello, you're through to Merryweather Security Consulting. What can I do for Pick you? up. An air unit's on its way. Yeah. Very much, thank you. I gotta go take a shower, because I'm looking at a dirty piece. Okay, so here's... Nej. Det mener jeg. Jeg er ikke ulovlig. Jeg har beskyttet mig selv. Kom nu. Helikopter. Helikopter. Der. Please, kom hurtigt. Jeg skal bruge dig. Jeg skal bruge dig. Dø. Skød jeg der virkelig ikke? Shit. Nej, jeg har lige betalt 1.000 for det. Men så ringer jeg til Lester.
Se om han kan noget. Lester, please. Please. Jeg beder dig. Vil du lege med mig, hva'? Vil du også dræbe mig? Du kan ikke give mere en shit om det her. Dræb mig! Jeg er fri! Jeg er fri! Ja, ikonisk spilmusik. Eller spilting. Hvor er vi spawnede henne nu? Nej, shit. Det kan den ikke mene. Så køber jeg lige en helikopter mere. Oh. Kom så. Nej. Undskyld for det, jeg gjorde lige før. Det var ikke med vilje. Please, ikke være sur på mig, Mary River. Hvad har jeg gjort? Jeg prøvede ikke at dræbe ham. Jeg skudte forkert. Jeg troede, det var en policehelikopter. Jamen, så skal jeg lige ringe til der mors mutual mor. MMI, we expect the unexpected. I think we can handle that. Dyr. Så manage vehicles. I skal bare vente til, at I skal se min rigtig fede bil. Jeg kalder den det hvide lyn. Så skal vi lige op til natklubben igen, så skal vi se, hvad vi har fået. Så kører vi. Flyt dig. Shit, hun sidder efter mig. Ikke igen. For fanden. Det var ikke mig. Det var Lester, der gjorde det. Det var Lester, der gjorde det hele. Han tvang mig til det. Til casino har i stedet alt der andet. Hej. Hey. Bum! Ej, hvor han kører dårligt. Han faldt lige af sin motorcykel. Jeg håber, I nåede at se det der. Det er ham, der ligger der. Han hoppede lige af sin cykel. Det må fandme være pinligt over ham. Det mener jeg virkelig. Undskyld, jeg bander, men det er virkelig pinligt. Det er det virkelig. Hvis I er enige, så skriv i kommentaren. Jeg har da ikke bestilt dem. Og faktisk et godt tip, hvis I kører ind i jeres garage, hvis I har med en bil, der er ødelagt, så er det, at det faktisk bliver sådan helt fikset. Se, som min lige er blevet. Og så kan man bare lige køre ud. Så ingen grund til at køre hele vejen ned til den der custom LS shop. Og så bare så bare gør det her. Det ser det ud til, at alle har en fest. Så skal jeg jo lige finde ham der, jeg lige skal. Fordi i dag handler den her episode bare kun om natklub. Og ting og sager. Nej. Du skal med op. Det er ikke sovetid herinde. Det er ikke så herinde. Fed butthorn. Marcel tells me you're our resident humanitarian. Jamen, så skal vi bare køre til deres hjem. Det bliver... Ja, vi skal vist ikke lige have radio på. Så bliver jeg ikke forstyrret. Eller dyrk hans dythorn. Jeg kan lave et beat med mig.
Det lyder fedt. Er vi ikke alle sammen enige om det? Selvom den her video kun får sådan 10 views, så er det stadig fint, at jeg sidder og laver det her. Fordi jeg har stadig motivation til det her. Men jeg håber, at vi kan få det her... vi må vist ikke gøre ham alt for bange. Men som jeg skulle til at sige, hvis I kan få mig mange visninger, så vil det gøre mig rigtig glad. Og så kan det være, at jeg kan lave en face reveal, hvis jeg får 10.000. Face reveal for 10 til 10.000. Ja, det er jo... Så hvis vi får 10.000 subscribers, face reveal. Det kan vi godt. How's our guy? Did he throw up in the back seat yet? Don't worry, we get those things sluiced out at the end of every shift anyway. Hvad siger du? Han skal da ikke være for bange, så kører vi lige så stille nu. Han er alt for bange. Det må da ikke være, hvis han skal komme her igen. Det må han da ikke. Hold da op, jeg håber hvor meget han. Jeg ved ikke, hvor meget han betaler os for her. Jeg tror sgu, han bor herinde. Ja, det gør han. Sammen med sin bolig, eller sådan. Som har. Ja. Og jeg er en alien. Det er flot. 10.000. Dem skal vi lige ind og have... Dem skal vi lige herind og have... kommet ind i. Så skal vi lige have... Ja. Så har vi dem. Ja, det er en limo. Er det en limo? Hey, hvad ved du? Ved du? Kan du ikke være bekendt? Det slører jeg lige. Det håber jeg ikke nogen vil høre. Men hvis i dag skal vi også op og kigge på min office. På The Hounds office. Som min virksomhed hedder The Hounds. Den laggede vist lige der. Det gør min computer nogle gange. Det er ikke den bedste jeg har. Men hvis vi kan få subscribers ind, så kan jeg måske tjene penge til en ny ind, så vi kan få noget bedre. Det ved man ikke endnu. Så skal vi op til Mia. Min assistent. Helt op i det der tårn der. Så er vi heroppe. Og det her, det er det sidste ting, jeg gør. Jeg skal kigge på det der... Vi skal kigge på de der ting der. Så vi kan tjene nogle flere monitors. Boss. Ja, hej. Kunne ikke være med ligeglad med hende der. Men hvis jeg går herind, og så går ind på Executives, eller hvad nu man... Renovate. Save. Okay, det koster meget. Det gør jeg ikke. Men så kan det være en dag, så kan vi måske købe stocks hertil. Vi skal lige se efter. Så skal vi bare sidde her. Virgo Cargo. Den her kan vi også spare op til. De er gode. De er rigtig gode. Hvor er det hen, jeg kigger efter den billigste? Det her det er nok den billigste af dem alle. Og det er også en af de bedste, synes jeg. Ja. Og jeg tænker, det var det for alt i dag. Så indtil videre så. Vi ses!